the center point, man, the gennem LRT. Har danset på grænsen i håb om en fucking OD. Men jeg er her stadig, hjælp med en smule beskadig. For de substanser, jeg valgte at drukne min selvhed. For at være ærlig, jeg er ikke noget særligt. Jeg er blot en ny moderne version af melankolins perl. Så jeg sidder sent op og plotter strategier. Så jeg ser negative energier aldrig mere. Så svært at kontrollere, og en bliver det ved. At man skal lide, for kom igen på den anden side. Så jeg er selv destruktiv på vej gennem 28 liv. Jeg synder ubeskyttet, falder i jagter lykken. I håb om at fjerne mit sinds tryk, når væggen presser ryggen. Jeg hører ikke en stemme her i min desperation. Vil være alene i min klædeskårs beklædte tron. Godt gør det bliver for meget. Jeg ser igen mit smil, din facade og fejl. Så Liam O'Connor!